Den har nøglefri betjening, så nøglen skal egentlig bare befinde sig inde i bilen. Og for at starte den, så skal du have foden på bremsen, og så skal du bare trykke her på power. Så er bilen startet. Man kan se, at den er startet hernede også, at der står bilen, den er ready. Men så har du 3 felter hernede. Du har det nederste felt, hvor der står CHG, charge, der går den ind og lader på batteriet. Den lader hver gang du bremser, hver gang du slipper foden fra speederen, så kører den automatisk ned i chargeren. Så har du eco-feltet her, den er inddelt i 2. Hvis man kan holde den i den nederste halvdel, op til 80 km i timen, kan man køre på ren el, hvis der er strøm nok på batteriet. Lige så snart du kommer op over midten, så kobler benzinmotoren sig på. Så har du det sidste felt power, der er det egentlig både benzinmotoren og elmotoren, den kører på. Og der er det typisk, hvis du giver den gas eller skal ud og lave en overhældning på motorvejen, at den vil ryge op i power. Så kan man se på skærmen her, hvor meget strøm der er på batteriet. Det vil den hele tiden vise her med pile til og fra batteriet, når vi begynder at køre, hvor meget strøm der er på den. Nu kan I se her med pile til og fra batteriet, når de lyser gule her, så er det fordi, så bruger den fra batteriet af, så kører vi på ren el. Når de lyser grønne, så er det fordi, vi lader på batteriet. Så har vi hernede også sådan en knap, hvor der står EV Mode. Den vil man kunne bruge, hvis man kører ind i byen og skal køre, hvis man gerne vil køre på ren el i hele det grønne felt her, så vil man kunne trykke den ind, og så kan man køre på ren el op til 50 km i timen, igen hvis der er strøm nok på batteriet. Sådan en som den her er oplyst til omkring 30 km på literen. Sådan med almindelig kørsel, lidt bykørsel, landevejskørsel, så ligger du omkring 20 på literen, der er cirka. Så Toyota, det tror jeg også meget på, at det er hybridteknikken, som går, som er den, som fremadrettet også er den bedste teknik. I og med, at du heller ikke skal hen og sætte den til at lade eller noget som helst. Den lader, mens du kører. Jeg startede i, mener det var omkring 1997. I forhold til bare for en 3-4 år siden, der var det måske hver 4. bil, der var en hybridbil. Men i dag der er det omkring halvdelen. Selve en basismodel Yaris, som den kigger på her, så starter den i en med lidt udstyr i lige under 200.000. Så de er i gang med, Toyota er i gang med at lave noget brintbiler, men jeg tror der går en del år endnu, inden det sådan rigtig slår igennem. For der er ikke rigtig nogen steder, du kan, nogle ladestationer, som man kan benytte sig af. Så indtil videre så er det hybridbiler, der er det, der slår igennem. Altså du kan jo vælge at købe den kontant, så er det din bil. Så du kan også vælge at lease den, så afleverer du den tilbage efter 3 år typisk. Men det er din bil. Vi har faktisk op til 10 års garanti på selve batteriet, og det kan
tælles på en hånd, hvor mange batterier, som vi har skiftet. Så det er egentlig bare ligesom en ganske almindelig benzin-dieselbil.